Hej så. Tak fordi du kigger med. Jeg har lige lavet den her lille video, fordi at vi får en del spørgsmål ind omkring valg af tester, og hvordan man kan se, hvilken bil, som passer til hvilken tester, og vice versa. Og det er selvfølgelig vigtigt, at man får købt det rigtige, der passer til ens køretøj eller køretøjer. Der er heldigvis hjælp på siden, og det er derfor, jeg lige vil demonstrere det her, fordi at det ligger faktisk lige ved hånden. Nu har jeg taget sådan et hobbyprodukt frem her, i den måske lidt bedre ende. Sådan en iCarSoft CR Max i en Bluetooth-version her. Men det er faktisk samme på alle andre maskiner. Der er stort set alle sammen har sådan en knap her, man kan se nogle lister. Man kan sige, når man læser beskrivelsen, så står der, at de virker til næsten alle biler, eller bilmærker, og det er jo også for så vidt rigtigt. Det er bare, man kan nemt skrive, at den virker til en Ford, men er det en Ford Mondeo, er det en Ford Ka, er det en Ford Transit, og hvilken årgang, og hvad kan den egentlig på de biler? Fordi teknisk set kan det jo egentlig bare være én Ford, den virker på, som det måske også skal være 100, så det, og hvilke systemer er dækket. Men alt det, heldigvis kan man se det ret nøjagtigt her ved, der er den her knap, der siger C, supporterede mærker og systemer. Den har vi søgt at lægge på alle produkter, vi kan komme afsted med det. Når man klikker på den, så åbner siden op til en oversigt eller coverage. Den her er lidt, nu tager vi lige vi bliver lige ved Ford, så vi kan sige en Ford Transit fra 2010. For at sige, hvis jeg nu havde sådan en, og siger, jeg skal bruge en tester til sådan en Ford Transit. Det kan godt være lidt, nu valgte jeg Ford, og så bliver det lige lidt mere kompliceret, altså funktioner, diagnose, så er der noget funktion, BLD, BMS. Det kommer lidt ud i noget, der hedder specialfunktioner, og diagnose er det mest almindelige, det der, hvor man læser og sletter fejl, og måske kan se nogle live data. Så den, jeg lige først vil have et kig på. Jeg klikker på den her maskine delt op i nogle PDF-filer, så det skal man lige kunne åbne. Der kan være nogle enkelte enheder, der kan drille lidt med åbne PDF'er. En PC virker det på, og man kan som regel også på en telefon noget, men det kan selvfølgelig blive småt. Nu fik jeg den her op, diagnosefunktion for den her maskine. Så starter den med B, Max, Batam, og der kan også være nogle C, Max, det er noget vi kender. Man kan bruge Windows søgefunktion, Ctrl F, og så skrive Transit. Så kigger den ned igennem, man kan også bare bladre ned. Når man så markerer det transitter, der er i, og der kan man se, nu sagde jeg, at det var en model fra 2010, der en forgænger 95 til 99. Så vi prøver at gå lidt ned i, der var 2006, 2009, 2010 til 2019, ja. Det var, så hvis jeg havde en 10'er model, så kan jeg se, at maskinen kan udlæse alle de moduler, der er nævnt her. Der er så sat sådan nogle prikker her. Hvis man lige går helt op i toppen igen, så kan man se ECU-information, kan læse koder, slet koder og live data, og så det man kalder aktuatortest eller udgangstest, hvor man kan tænde og slukke for komponenter på bilen. Det kan den her maskine altså på en Transit fra 2010, så det var fint. Der findes jo også andre ting. Det er noget af det, man kalder lidt over i specialfunktioner. Meget brugt er for eksempel olieservice. Der er sådan nogle gange, en bil det skal gøres med en tester. Så der er også en liste for oil reset eller olieservice nulstilling. Og der kan vi lige se, om den kan gøre det på sådan en Transit, den her maskine også. Søge igen i den her. Der står, at den kan gøre det på alle transitter. Og så er det jo fint. Så skal det fungere. Og sådan kan man blive ved. Der kan også være injektorkodning, SAS, det er steering angle sensor, og det er lige med at huske dem alle sammen. DPF, dieselpartikelfilter, er også meget brugt. Men nogle gange, så ved man, hvad man er ude efter.
man kan sige, jo mere jo bedre, men det er vigtigt at se, at bilen er med. Hvis vi kunne tage et andet eksempel, lidt større maskine her, X431 Euro Turbo, en rigtig professionel maskine. Når man trykker på den røde knap, så kommer man ind i et lidt andet system. Den er ens for alle Londons maskiner. Det er lidt anderledes lavet, fordi de her maskiner bliver rent faktisk opdateret, så listerne ændrer sig. Når man laver de PDF-filer, er det nogle gange, fordi det ikke ændrer sig så meget. Her skal vi lige vælge maskinen, og så sige search, og den her, det var en X431 Euro Turbo. Så har den så fundet det frem. Nu kan vi tage det igen, en Ford Transit. Og jeg skal lige mærke på, der er 2 Ford her. Det er fordi, det står der ikke, men man går, hvad skete der? Hvis jeg lige search igen. Sådan, det kan også være, den bare lidt forsinket sådan. Ford er egentlig et amerikansk brand, så den her deler lidt op i, det vi forventer, der er her, det er US Ford, og så europæisk Ford. Det kunne måske godt have skrevet US der. Men vi er mest interesserede i europæisk Ford, så den går vi ind i. Og så kan man sige, vi prøver transitten igen. Sådan der. Og så kan vi sige, det var en, jeg havde fra 2010. Og her kan man så lidt anderledes den til at sige, at jeg har en fejl på ABS'en. Og her kan man så ligesom se, hvad maskinen kan på ABS'en. Jeg vil gerne læse en fejl. Trouble code kalder man det også, ikke? Og så kan man se, at den her maskine, den er i stand til at arbejde med en transit i ABS-systemet. Og den har så også nogle andre funktioner, noget specialfunktion. Og det er sådan noget, det er noget initialiseringssekvens, typisk ting, der skal bruges, når man skifter noget ud på systemer. Der skal man initialisere nye dele, men det er det lidt mere professionel maskine, og derfor må også forvente, at den har lidt mere og bliver opdateret til mere. Men det er sådan, det fungerer, så det var bare lige det, jeg ville vise sig. Så kan man gå på jagt i siden og sammenligne testerne. Det tager lidt tid, men det er også vigtigt, for at man ikke får købt noget, der ikke passer til sin bil, eller er for lille eller for stort. Så det var sådan set det. Tak fordi du kiggede med.